Halløj og velkommen til Flammefyr og Stinkdyr på tur, som Nufi vælger at kalde os. Hvorfor? Fordi det er Nufi. Og fordi at jeg godt kan lide at bruge den der ildbue der, for den synes det er meget sjovt, og han kan godt lide stinkbuen. Og så var det simpelthen lige det geniale, noget han kom op med der. Flammefyr og Stinkdyr. Tror jeg det var, det blev det til, det startede med at være Flammefyr og Stink... Nej, hvad fanden var det? Jeg kan ikke huske engang. Ja, det er også fuldstændig det er nu, fordi det er mærkeligt. Men vi spiller lidt med de der buer igen, og det er altså bare dejligt. Jeg kan godt lide de buer der. Jeg har set, at arena er blevet reset, og deri har de blandt andet fjernet de der cuttlefish, for de skulle være OP. Men det er ikke valgt at gøre noget med buerne, hvilket jeg synes er lidt mærkeligt. For jeg synes 30 stinks eller shockwave, så det virker lidt voldsomt. Måske bare mig. I don't know. Og jeg skal nok spille noget arena på et tidspunkt, men det bliver nok først om en uge eller to, hvor folk måske lige har faldet rette i deres rigtige placements. En som Silent Gaming, som nok allerede er champ nu, fordi han er en fucking gamer. Ja, jeg gider ikke lige møde sådan nogle virkelig kæmpe gamere nu. Jeg venter lige til, at de har fået lidt point. Jeg tænker, det er sjovere. Om det så bliver med en uge, eller hvad det bliver, det må vi se til. Men ja, ikke mere snak. Lad os bare komme i gang. Jeg tænkte også, at det var... Altså, Stinky og Flammefyr på tur. Ja, det kunne det godt være, ja. Og ligesom om den var herinde på med crazy map, sådan som... Ej, det... Det kan jeg ikke finde endnu. Stinky og Flammefyr. Stinky og Flammefyr. Så du er Stinky, eller hvad? Jeg er Stinky. Okay. Ved du hvorfor? Det lugter. Nej, fordi det er den puge, hva'? Nå, okay. Har du set det der spil, der hedder The Last of Us? Ja, jeg har også spillet det. Jeg synes hende her... Jeg synes det her, når hun er sådan her, så ligner hun lidt hende der Ellie. Ja, som voksen. Ja, nemlig. Ja, det kunne hun godt. Derfor har jeg givet en taske på, for det har hun også. Jeg kunne ikke lige finde en taske, der ligner det, hun havde. Men... Dårlig. Ja, det er jeg åbenbart ikke lige spillet, så det er bedst med. Den sidste er også... Den sidste er også... Oh no! Men kun dig selv. Kun mig selv er en fejl. Det er stort. Det er et kæmpe gameøjeblik. Jeg har også en, jeg lige ved at smadre et par biler. Biler? Biler. Dumme biler. Det kunne da egentlig godt være os, der kravlede på. Det er bare folk, der ikke gik en sex, at de gider nægte at spille Fortnite foran der biler. Og ja, fordi der er ikke nogen, der har en frygt for hajer jo. Nej. Jeg havde Billy, eller det har hun. Hun var ikke så glad for at skulle ned i vandet. Ja, der er mange hajer. Ja, det er altså også en Hvor putte slanger ind? Ej, det, prøv at høre. Slanger og, hvad hedder det, og hajer. Det er nok de to dyr, jeg frygter mest. Jeg ved ikke, men jeg synes måske ikke slanger er lige det fedeste, men altså... Det gør mig noget, hvis det var et spil. Så jeg prøvede at holde en slange, da jeg var meget lille. Ikke meget lille, men jeg var på ferie i... Tyrkiet, tror jeg det var. Det er mange år siden, jeg var ude der, altså... Det er i hvert fald 10 år siden. Der stod jeg op på sådan en scene, sådan en show, og skulle holde en slange. Det er lige dig, sådan noget. Det er lige mig. Jeg elsker bare at holde slanger. Mechanical bow, det er ikke det, jeg har brug for, vel? Nej, jeg skal en primal bow. Jeg har lige fundet for en dårlig joke. Åh, nej. Hvad kalder man en hund, der godt kan lide analsex? Og som modtager. Det er en rigtig opbygget joke, den her. Golden receiver. Oh my fucking god. Så kunne jeg lige lide dit Rhythmus Tree joke, hvis vi er ude i dårlige jokes. Og det er også en klassiker. Ja, det er en klassiker. Den cash can! Sådan. Det var joken, der fik den frem. Ja, det var det. Nok en. Frem ding. Jeg går op igen. Same. Han er... Hedder det? Han firster. Han firster ikke. Kønne, han er simpelthen bare based. Han skulle bare have dig med faldet. Ja. Havde du tørstet ham den anden der? Nope. Wow. Jeg skal begynde at gøre noget mere. Jeg gør det vist ikke, fordi så tænker jeg, så gør folk det nok heller ikke. Men altså, folk er nogen hætte, så selvfølgelig gør de det. Han kom oppe fra dig. Ja. Det er lidt ligesom om der er en eller anden idiot, der har sat ild til det. Det kunne ikke være mig. Jeg tror vi er good. Jeg tror der er bygget bricks så meget, så jeg tror den står. Ja. Der er fucking kylder, man.
Ja, jeg tror, nogle gamle sprayer, nogle nye, der er kommet til. Åh! Oh! Og oh, hun er en, der hopper op i min RPG. Nok den ene. Han lander han. Han er stadig ikke eller andet. Åh, oh, shit, jeg kan ikke skyde på den! Han var der. Hvor der? Jeg er oppe på inde i min boks lige pludselig. Jeg skulle væk. What the fuck? Ja, jeg skulle væk, fordi solen kom, for jeg kunne se en skid. Så stod han lige pludselig oven i mig. Nå, vil du ikke lade være en hund? Hvor er jeg? Eller en ulv hedder den. Jeg kom til, jeg troede, at jeg skød på ulven, fordi jeg troede, det var ham, du havde nakket, der kravlede rundt. Nej. Tror vi ikke. Jeg har nogensinde blå kone. Ramte 2 for 100, og så ramte en med 30 fall damage. Så skal vi bare inden det. Det skal vi. En nok. Crack. Meget low. Nice. Uha. Hvor fanden kom de fra, mand? De er nogle sneaky bitches, er de her. Out of stock! Hvad havde han? Bones. Åh. Blot begge sild, tak. Snakker han om out of stock, man. Det betyder nok, at der ikke er flere. Og lige gæt. Ja, men hvorfor har han gået ned på udstyr? Han er der nok, de er nok blevet købt alle sammen, jo. Oh, de er jo ret billige. Okay. Der er nogen lige nedenunder også. Jeg holder bare... Okay, jeg kommer her. Hvor langt jeg kan komme. Jeg tror ikke, de ser dig. Du sidder lige i busken her, så. Okay, yes. Er det? Her, okay. Der er rigtig mange sådan, skud til shotgun. Jeg kunne ikke se efter nu egentlig, men det... Åh, oh, jeg kiggede efter det. Ja, det... Det kunne jeg godt. Ja... Men, nej, den står... Den kører videre med revive! Ja, det er det. Jeg glemte lidt, at det var uheldigt bait. Altså, det går ud over dig selv, kan man sige. Det gør det. Ja. Så vi skal egentlig videre. Det skal til at gå hurtigt. Mate, der er en zone også. Altså, hvad... Jeg prøver netop... Den ene er hvid! Han er hvid! Hvem er dem? Ham... Jeg er på. Nu kæft ham, han er jo svineheldig. Er han nok? Jamen, ham er stadig i intet HP. Hej, mate. Han glemte lige den væg. Hvad fanden er planen, mate? Altså, hvad går det her ud? Han stod og kiggede ned. Han holdt ikke lige væggen bag sig. Nej! Der er et frø! Ja, du mangler lige nogle... Ja, jeg har en... Wait. Du kan gøre det. Okay. Kom nu. Jeg skyder den her. I will make it. I will be the stinky one in this game. Jeg har lige smidt min boner. Nå, jeg har til at lave. Nå, det var ikke ham. Men jeg kan ikke se ham. Uha. Han er cracket hernede. Okay. Lyserød skin. Ja, nej, du skal have en masse match. Ja, du skal ikke tænke på mig. Jeg er død. Vi skal fokusere på den der nede, mate. Du har ingen hjerne. Mate. Jamen, du er jo en hat. Altså virkelig. Vi skal jo hjælpe hinanden her. Jeg har 20 match tilbage. Jeg tror bare ikke, han er med på den. Nope. Der var lidt match. Ja, yeah, true. Ja, skal du måske bare hive starne en anden næste gang, du sådan har... Oh shit. Det var ikke meget damage. Lige præcis. Ingen match. Jeg kan ikke komme ned fra en dø, kan jeg? Edith, den der, jeg tror, der er en trappe under, var der ikke? Jeg var ned til højre. Nej, ja, jeg er nødt til. Jeg ser ned til højre. Ja. Jeg fik altså den ene. Ej, hvis jeg lige havde lidt flere match, så havde jeg haft dem der. Ja, til vildt. Jeg gik til vildt. Ja, det var måske lidt Jeg gik sgu lidt panik. Jeg skulle ned. Ham der, han sad under trappen. Jeg tænkte det nok. Ja, den falder du ikke for. Da, altså. Real recognize real. Jeg ved, det kan godt være, det bare var ham. Var det en rødhætte, det der? Ja. Yeah. Okay, så går det bare ham. Crack her. Nice. Ned. Inden under mig. Oh, det er dig, jeg skyder. Så skal jeg lade mig. Tag mig hurtigt shotgunnen frem i stedet, så. Du er jo en gamer nu, Uffi. Du behøver ikke hjælp. Jeg skal bare have 2 shotgun. Det er faktisk meget lækkert.
Jamen det er det, for så tænker de, så skyder du to gange med den der, og så tænker de, så skal du reload, men... Jamen jeg så bare, fordi jeg havde tid, han hoppede ind i min boks, og jeg stod sådan... Jeg havde lavet en stær over ham, så han stod under mig, men inde i samme boks, ikke? Ja. Jeg vidste jo bare, at... Ja... Jeg viser dem den lige. Jeg popper lige frem og tilbage, to shotguns. De sidder væk, to spækker mig. Der er en big shit, hvis du gør den. Har du fået en? Grøn. Ja. Så er det... Hvad fanden er du siger? Flammefyr stink... Nej, hvad fanden? Flammefyr og stinky. Var det sådan, det var? Okay. På tur. På tur, ja, det er rigtigt. Det er sådan, det var. If you want to eat. Yes. Nej, kvinder! Hvad? Jeg kom til at smide min pump. Hvad? Nu, hvad er du gang i? Jeg har en primal pistol nu. Jeg laver lige en grøn pump igen. Nok en meget god idé. Det er lidt bedre end en primal pistol, tror jeg. Ja. Ramte en op. Jeg ramte ham også. Han er cracked. Nice. Og han stinker. Wow, snak pænt. Og han stinker meget. Hvad er det på en der? Oh shit. Ja, hun er der stadig. Hvad lav? Jamen, jeg stinker mig selv. Nofe. Cracked. Oh shit. Hvad skal I lop her? Eller ramte han en big? Knocked. Ham 129. Ja. Runden havde fuld liv. For cheated! Kæft, jeg får mange kills. Jeg kan godt mærke, det er Mr. Stinky, der... Stinkdyret! Jeg har glemt vores navn igen nu. Det er pisseuheldigt. Ja... Flammefyr og stinkdyr. Det er det. Det er faktisk, det er faktisk endnu bedre. På tur. Flammefyr og stinkdyr. På tur. Yes. Ja. Vi er på kur. Ej, det er med vores flammebuer. Åh, oh, men jeg har ikke en flammebu. Jeg har faktisk ikke, du har en stinkbu. Min big chest! Den synes jeg altså, der er mange flere! Ja, prøv at se nu, for der er noget til dig. Som du kan duele, hvis... Ja, du er en... Så er vi sgu i Tunesien, du. Hvad siger du? Så er vi i Tunesien. Tunesien? Er det ikke der, man skal i Tunesien i geogæsser, så sådan dul. Nå, det ved jeg ikke. Altså, jeg føler bare, det er sådan Indien eller sådan. Ja, så siger de bare tun i stedet for. Tun. Wow, tun. Så Indien, det siger de indin. Og i Danmark, der er det den. Er det en bu? Nej, det er en mechanical bow, det her, ikke? Og det er en fiskestang, det var mig, okay. Kom igen. Ja. Der var ham her. Den anden var inde i høet, lige før. Så kan vi lave den her. Oh, han er her! Jeg kan bygge. Han rammer stadig ikke. Ramt 100. Hvad havde du? Det er en primal flame her også. Nice. Kan du, kan jeg så ikke få... Nej, vent. Jeg mangler stinks. Nej, det er ikke. Nå, okay. Jeg sætter han sig bare derinde. Det får han ikke noget med. Okay, men jeg spiser lige hurtigt midkit her. Okay. Tænker jeg lige... Hvor brænder det, ikke? Kommer. Rack 189. Så det medkit der, det er jeg glad for, at jeg brugte kun. Da, jeg tror også, han havde det her med. Så hvad? Hvis jeg havde en guldpump der, så havde det været clean 200 skud. Kom igen. Ja, om 189. Det er max. Er 189 max? Ja, med en lilla pump der. Og er det ren 200, hvis det er ikke sådan 201 eller jeg ved det faktisk ikke. Fordi det ville da være frustrerende, hvis det var 201. Hvorfor? Det går, det er 200. Det er sgu ikke under mig. Oh shit! De havde åbnet det. Fuck! Jeg tror ikke, jeg har lov til dig op her. Jeg tror, det var det. Åh, okay, han går bare ind igen. Der kunne. Ja, det får jeg ikke lov til. Jeg er nødt til at skade. Ja, du spiller bare. Der er også et midtkæl her. Ja, yeah, no. Og en flopper. Ja, men jeg har lige en masse kål. Og se, over, ja. Okay. Det virkede så ikke. Åh, jeg synes... Jeg havde sådan faktisk. Men selvfølgelig, altså, ja, vi har gjort det samme. Yeah. Ah, det var ærgerligt, du blev laser der. Hvor skal sådan to flotte fyre hen her, tænker du?
Altså, jeg kan bestemme, hvor vi skal hen. Ja, det er det. Er vi ikke flotte, eller hvad? Det var lidt det, jeg... Nå, okay. Som to grimme fyre som os. Vi lander bare bunny burp, så. To, Det er vi ikke to flammefyr og stinkdyr, men vi er en af mere. Jeg er mere end gut. Du er et bæst. Det er sgu stinkdyr, det der. Jeg er helt blæst. Også det. Det er, når vi lander her, så er jeg bare... Så er du bedst. Så er jeg bare kill record hver gang. Ja. Ud af de gange, hvor du dør fall damage og lander i et træ. Men, ja. Jeg er ikke død fall damage i dag, Kjell. Nej, det er rigtig i dag. Der er en anden, der er der er en, der er også død fall damage i dag. Er jeg det? Ja. Jo, den kan du ikke huske, måske? Nej, det har jeg faktisk glemt. Men... Final fight. Åh, ja, det er rigtigt. Det har jeg allerede glemt. Det er rigtigt. Yes. Oh, er det en, det må være en AI. Den måde han lige pludselig bare... Nå, der er en Primal Bow her, wait. Han havde en Primal Bow, ham der, du kæmpede mod ham. Alfonso-killeren der. Nå, jeg har en blå. Okay, der løber en AI op. What? Det er også en her. What the fuck, er det en... Okay, det... Ja, der har med, og så er der en op nord. Han er et. Okay, en. Det er ikke sådan, at gå ind. Godt. Kør! Der er en frog nere! I am driving in zigzags, so they cannot hit you. Det var meget liv, du havde tilbage, hva'? Jeg ved ikke, om man kan ikke blive sniped, men man skal måske stadig lige passe lidt på. Ja, vi kan ud af zonen nu, det... Det er helt fint, man. Ja, kun din ven. Du har friend? Hvorfor er det min ven, ham der? Det er Bushman! Jeg har ikke set, jeg kunne ikke se ham. Så er det da klart, det er min ven. Men det er det. Venny! Hun kan godt se mig. I am spotted. Can you fucking? I am fucking stupid. What? Hvad så? Jeg ved bare ikke, hvorfra. Når han sad i et træ, men... Wow! Gamer. Jeg byggede bare den galt. Ja, flot, man. Sidde deroppe og spille penis, altså. Hvis jeg kaster de her nades rigtig godt, så giver jeg 600 damage. Det er meget damage, hvis de står to en anden. Ja, yeah, fucking 1200. Big mass. Baby. Og så skal de fandme også heal hurtigt, hvis jeg skal ja, ja. Meget hurtigt. Jamen, der er også en, der prøver at komme mod mig. Er nok. Get fucked. Kom mod mig? Nej, her med over. Hvorfor kan man ikke kaste sådan kort, og hvorfor kan man kun kaste sådan langt der? Get lasered! De døde der med. Er dine nades? Oh, folk. Det er pæmmer dine nades. Jeg kaldte den for hurtigt. Ja, det gjorde det lidt. Den er nødt lige at springe. Hov, folk! Ja, men jeg havde også sagt... Altså, da jeg hørte nade, det var bare... Er dine nades? Ja, altså... Du har snydt mig før. Det gør du ikke lige nu. Måske om 5 minutter, men lige nu gør du ikke. Jeg snød dig. Fuck dig! Måske om 5 minutter. Det er for vant til, når du gør det der, så det er en stinkbue. Ja, der er faktisk nogen. Der er nogen hernede, der skyder efter mig. Oh shit! Nu får jeg trøje på dig. Mate. Jeg ved det godt. Jeg laver bare funds. Men måske det kun én spiller. Altså, hvad helvede? Rack, wait, det er en AI. Du har lige været døst en AI. Den ramte fucking godt, jo. Ved du, hvad der skete der? Nej. Det, der sker der, det er, at den fucking vælger at skyde den ting, jeg står og slår på. Den truck. Den skader mig fucking 100. Wow. Outsmarted. Jeg havde lige skadet den ned til 40 HP, så skyder den. Oh my god. Specielt sådan, når du low eller et eller andet. Hvis du kan se, at du er blevet ramt, så skyder jeg mange gange efter, fordi så... Det er så godt dig, der har stinkpunkt, for hvis jeg bygger træ, så skal du bare skyde en lille bil afsted. Det kommer jeg til, når jeg har en trappe. Jeg skyder din bokskynde! Ja, så skal jeg måske lige huske at... Jeg kan godt være, bare hvis du har en lille bu i det inventory, så kan godt være, at jeg ikke skal bygge træ i det game overhovedet. Ja, det er en meget god ting. Det lyder som en plan. Vil du ikke blive ret overrasket, hvis jeg fanger en blæ? Jeg bliver rigtig overrasket, jo. Afrasket.
Lad os kunne noget, man bare lige kaste sådan en blæ i hovedet på en, så de ikke ser noget i sådan en flash, for det var lort. De skal bare reskin den der jellyfish, eller den der cuttlefish. Lad os se det. Jeg har ikke set en skid, de har set performance mode på en måde, okay? I don't like it. Ja, yeah, skal jeg have de kort? Den er nok derfor. Det kan jeg også nok. Nice. Er det den næste zone? Nej, så det skal ned. Jeg er nødt til, skal lige... Jeg kan ikke lave en big pump nu, jeg tænker over det her. Jeg kan lave en skar. Hvad fanden? What the fuck? Kæft, jeg fik et chok. Ja, det kan jeg da fandme godt forstå. Hvad foregår der? Hvad er chancen, mand? What? Du skal næsten bare spille selv her. Han er ramt på forkert skjold. Fucking maniac, han er hvid. Ja, han er meget hvid. Håber lidt, du har ham. Han er død. Nice. Jeg ved ikke, hvordan han er nok ud, men vi kommer ikke ud fra hans loot. Oh fuck mig i røven, og kald mig Berit! Nu kommer ham deres mate også. Oh my fucking god. Ja, ah, du er lige lidt træls en pause, der er en stor skød også. Når han er inde i restauranten. Ja, der er næste. Oi. Jeg tog lige meget forlemmes for... Oh, det er en private bow. Åh, oh, klassiker. Hvad så? han skød med en shotgun, så tror jeg, han skal over til den SMG, så tog mig med en medkit i hånden. Det er det ultimative get fucked moment, det der. Ja, det er det. From here! Jeg skal bare til månen, sådan. Oh, en chicken. Der blev jeg lige distraheret. Nå ja, jeg var i gang med at ødelægge dit liv. Kan jeg få den der part der? Kan du lige droppe den? Nå ja. Jeg fik også en blå makeshift og stort skjold i en kiste. Oh my god, we are like twins. Fik du også stort skjold? Yes. Åh, det er pimmeren, ja. Ah, close one. Han er fucking crazy, men han har bare ind i en bush til mig. Hvad laver han? Det er matskynde. Det er også det, men jeg forstår ham bare ikke. Ja, det var det så alligevel ikke. Det var ikke matskynde. Det var måske derfor, han hoppede ind til dig. Hvor er det? Oh. Nej, han havde 36 HP om der. Eller vent, er det... Nej, det er ikke ham, der blev brændt. Åh, han har shockwave på ham der. Hvad laver han? Hvad fanden laver han? Panik! Panik! Ej, han er fuld panik om der. Jeg håber, han dør i zonen. What a clutch. Og der er jeg. Ja. Der mangler jeg sgu også lidt match. Og jeg elsker bare, han shotgunner lige det er som tak for, at du redte mig. Jeg siger tak, så. Hvad hedder en taxi? Nå. Ah, jo, ja. Det er ikke en taxa. Nej, det er rigtigt, men det kan også være en taxa. Jeg ved ikke lige, hvad forskellen er. Det er rigtigt. Der er i det ene og i det. Det er rigtigt, men udover det. Altså, hvor det er wow, forskelligt. Okay. Wow, hold da kæft, man. Okay, jeg vidste godt, at du ikke var du ikke var Einstein, men det der, det er alligevel taget til et nyt niveau. Oh my god. Fucking bitch. You spin me. Du skal ikke have smadret stenen, inden jeg lige har searchet, hvis du skulle op. Okay. Åh, der kommer nogen. Jeg finder mig. Nej, en busk i vandet, det er jeg ikke set før, eller det har jeg set mange gange. Det er lige cirka kun dig. De har slet ikke set dig, nej. Nej, der er de ikke. Jeg er basic usynlig. Se, de har ikke set mig. What the fuck? Kønne, jeg drukner lige. Men jeg kommer. Jeg bliver bare under vandet. Jeg bliver under vandet healer. Hvor lang tid kan man være under vandet? For helvede, Nuffy. Det kunne være så... Oha. Det er det ikke close, det her. Han har givet 68 derude. Okay. Og det her. Det er andet. Og han bliver ved med at blive ramt 5 hele tiden.
Fem igen. That's a lot of fives. Han hopper ned i vand. Fordi han har nok din stink på. Den der slår ud på den der. Okay. Hav for fanden! Oh my god. Nu fik den der bue ikke. Ja, den er god. Den er rigtig hyggelig. Hvordan bliver du ikke ramt? Jeg har ingen idé, men jeg erklærer ikke. At de må begynde at tænke, at han er ikke derinde mere. Ja. Han har lavet den store Houdini. Så er det en mod en. Få de med. Jeg hænger med. Jeg har ikke set, at jeg ikke havde nogen overhovedet. Jeg troede, jeg nok til at skulle... Ja, jeg skulle bare først have mil. Ej, det er fandme uheldigt, jeg har bare en lille smule match mere. Ja, lige et build mere. Man kan sige, at det er også uheldigt, at de så har sådan en stinkbue, der er sådan lidt irriterende. Altså, den skal de have vandet. Ja, det synes jeg også. Altså, hvor fanden har de fået den fra? Altså, hvad... Ej, det er noget hacks, synes jeg.